Helt nyt merchandise på måneds plakat, som er et begrænset antal, samt andet merch, inden det for sent. Der er link i beskrivelsen. Hallo Isikudukudin, og velkommen til. I dag, der skal vi prøve at spille noget Life in Jail til Cool i Roblox. Og noget, jeg sådan blev mærke i, inden jeg gik ind i spillet, ikke også? Det var, at der var et eller andet med, at man sådan skulle passe og pleje sine prisoners, som på en måde, ikke også? Man kan sådan tørre for, at de sådan kommer ud for deres celler og så videre, tror jeg i hvert fald. Så i dag, så skal vi prøve at få bygget vores egen sådan fængsel, eller prison, som vores elskværdige prisoners, de ligesom kan bo i, eller hvad man kalder det også. Det her, det er vores prisoners. Jeg tror faktisk, det er nogle af jer derude. Det er 100% nogle af jer derude. Jeg kommer aldrig til at trykke på de grønne knapper, ikke også? Men det er vist noget med, press the green button to let your prisoners out. Jamen, det kommer jeg ikke til. Det kommer jo ikke til. Og det kan godt være, vi gør det, ikke også? Men det er noget med, at vi så skal samle nogle penge, ligesom man skal i andre tacoons, ikke også? Og så skal vi købe bord, åbenbart. Åbenbart købe bord med hvad? Og vi har købt væk. Så jeg ved ikke, hvor lang den her tacoon er, men jeg synes, den så rimelig cool ud sådan til at starte med. Touch this to board. No, touch this board to invite your friends. Det har jeg gjort. Har jeg inviteret dem nu? Jeg tror, jeg har inviteret dem nu. Og jeg har inviteret mine venner til at spille. Fedt. Jeg har ikke nogen. Nuke the server. Skal jeg prøve at nuke serveren lidt senere? Det kommer ud af BT. Okay. Lad os se her. Alt er festligt. Hvad er det? Golden minigun. Og så køb planten. Bum. Køb lockers. Og vi kan se vores indkom per sekund. Den er 4 lige nu. Køb lige den der sliding door. Window. Vi skal ikke have nogen vinduer, man. Hvad? Vi skal ikke have nogen vinduer overhovedet i vores fængsel. Det skal være en stor murstens bygning. Nej, vi har ikke penge nok, man. Okay, slap af. Slap lige af med alle de pop-ups, man. Og så har vi 67. Boom. Så selve UI'en ser interessant. Øj, secret pull. Det koster 200 for at være secret. Helikopter. Kan man få en helikopter? Okay, så hvor er det? Okay, så hvis jeg tilfældigvis købte en helikopter. Måske ikke også. Sådan teoretisk set. Herover, man. Vi kan få en helikopter herover. Og så jeg tror ikke, vi kan styre den nu, hvor vi ikke har gamepasset, vel? Men så kan man trykke og ligesom få en helikopter. Nej, ja, selvfølgelig. Okay, slap af det der over det farve. Prøv lige at se det der, man. Det der, det ligner som om sådan en farvet kasser. Åh, hvad det gør. Vent, kan vi få det her? Alt koster selvfølgelig Robux i det her. Hvorfor skal det gøre det, man? Jeg gider ikke bruge alle mine Robux på det, jo. Altså, kvarteres. Det kan egentlig godt være, at vi kører helikopteren på et tidspunkt, fordi den så rimelig cool ud. Så hvad er det her? Sæt af olielamp. Eller bare sæt af lamper. Så jeg troede lige at stå et sæt af olielamper. Køb table eller bord. Så jeg tror, det er mest værd, hvis vi kører rummen, ikke også? Det er lidt dumt, at jeg kører alle sådan... aesthetics, hvis man kalder det først. Køb det der rum. Så vi kan selv vælge, hvad for et slags rum det er. Så det her, tror jeg, det er en discount version. Eller ikke en discount version, fordi det er det ikke. Det er det i hvert fald ikke. Men det er en anden slags version af den der mall tycoon der. Fordi vi kan vælge forskellige rum. Vi kan vælge, om det skal være showers, bedrooms. Det skal være soveværelse, ikke også? De skal ikke have noget sted, hvor de gør sig rent. Det her, det er verdens beskidteste fængsel. Og så hvis vi nu vælger én person, der kommer ud, ikke også? Vores testperson. Hvem skal så være? Hvad er det, bliver dig? Kom. Kom, ud med dig. Så ud af, kom herover. Kom. Kom der. Du kan godt komme herhen. Kan vi trykke på den røde igen? Så rører du ind igen, mester. Ej, ved hvad, du må gerne komme ud. I må gerne komme ud. Det er fint nok. Nu har I været derinde og stået i rigtig lang tid, ikke også? Sådan der. Bum. Giv du lige slap af. Så. Open panel. Og man kan fortælle dem sådan, hvad de skal. Du skal sove. Du må bygge sådan en seng først, inden de kan sove. Og så gør vi lige. Vi har ikke penge nok. Den skal stoppe med at sige, at vi ikke har penge nok. Fordi vi kommer til at have penge nok lige om lidt. Double money. Skal vi gøre det? Double money, det er altid godt at have, ikke også? Så vi tager lige double money. Det er helt klart, det er værd at købe. Håber jeg i hvert fald, ikke også? Og så lad os se, hvis vi nu kører det ind, ikke også? Er det først, når vi har købt hele den her blok her, at... stop op med pop-up'en.
eller hvad man kalder det. At først når man kører et helt rum færdigt, at man får penge for det, altså sådan ekstra indkom. Lad os lige se. Selvfølgelig mangler der en seng til. Så 350. Hvorfor er det, I skal stå dernede i sådan et gulv og alt muligt? Hvorfor er det egentlig, I gør det? Det vil jeg ærligt talt gerne vide. Og så bed. Hvad er det nu, mangler planter og planter? Det fik vi ikke ekstra indkom af, men det der, det er nogle møgsenge. Dårlig kvalitet og alt det der. Og så vi skal have nogle flere penge. Det kan godt være, at vi på et tidspunkt som vælger at sige, jeg kunne godt overveje autokollektoren. Har jeg købt den? Du har, ja, du ejer allerede det der Game Pass. Hvorfor fjerner den så ikke, når vi allerede ejer Game Passet? Det forstår jeg ikke. Så hvis nu køber de her dekorationer, der er her. De der vil vildt gerne have, vi køber dem. Bum. Og så køber det ekstra værd. Det koster 1260, men hvad? Ej, man kan da få pil til vores sådan ATM med. Det synes jeg er cool. Det synes jeg er enormt cool. Men, kan man få et pet? Man kan få pet. Hvad er gaven? Jeg vil gerne vide, hvad gaven er. Cool starter pack. Nej. Jeg vil ikke have nogen starter pack. Jeg vil bare gerne vide, hvad det er. Så hvad er det her? Er det så et sted, hvor det... Ja, okay, så det er et workout sted, hvis man kalder det. Det er, hvor ligesom... Virker den overhovedet? Den virker jo ikke, man. Den er jo totalt fake. Jamen, det er jo rib, jo. Så jeg tror, det er det en af de få tekuns, hvor der ikke er en sprint. Der er en low gravity, men sprint? Nej, de har vi ikke. Så jeg vil super gerne have mere indkom. Hvor kan jeg se min indkom? Dernede i venstre hjørne. Det har jeg ikke engang lagt mærke til. Nede venstre hjørne, der kan vi se vores indkom. Til at starte med, så popper det nemlig op. Lige nu, så har vi indkom på 34. Og køb cafeteria eller bedroom. Cafeteria, ikke også? Og 54 nu, så den popper, eller den sådan kommer langsomt opad, uden at det sådan popper op herop. Så lad os lige se her, køber en bar. Det har man. Køb stole og borde, køb planter. Så er den køb, så kan vi købe den næsten. Vi kan næsten købe den næste. Gider du lade? Kan man... Okay, så jeg ved ikke rigtigt, om vi skal sørge for, at vores sådan... Hvorfor er der kun én? Hvad? Vent, hvad? Min fanger sagde... Okay, min fanger er slået fri. Jeg har verdens dårligste pengesæt. Ved du hvad, vi gør lige sådan her, ikke også? Vi går lige herover og siger, luk alle fangerne ind. I godt droppe det. I har været uartig. I har været ude for muren, hvor I ikke skulle være det. I har prøvet at stikke af. I godt droppe det, ikke også? Nu er det simpelthen inden for muren, og så må I være derinde og tænke over, hvad I har gjort. Og så køb den. Hvad så meget med 10 kroner eller sådan noget? Det er bare løgn. Vent, her nederst, så next button, så står der faktisk, hvad de sådan koster. Og så hvad skal vi have? Endnu et cafeteria? Slap af, de madglade. Slap af, de madglade, man. Så man kan faktisk sige her nederst, hvad den næste sådan knap koster. Det kan jeg super godt lide. Det er der nogen tacoons, der meget gerne må tage. Så man kan se, jamen jeg skal ikke derhen endnu, fordi hernede står der, at den koster 6,2k. Så jeg lige smutter tilbage her, og trykker bum. Køb den. Skal vi tage nogle showers? Vi tager nogle showers, ikke også? Det er vigtigt, at de ligesom kommer i bad. Med mindre, at de aldrig nogensinde bliver beskidte. Og de bliver aldrig nogensinde beskidte, hvis de bare står derinde. Er det teoretisk, ikke også? Selvfølgelig bliver de beskidte, når de står der. Men nej. De der, de bliver opbevaret som, det ved jeg ikke, et trofæ i vores fængselshylde. Eller noget af den stil. Så lad os se her. Får man dobbelt op, når vi collector? Og så hvis nu holder øje med, ikke også? Vi tager lige 1000, så kan vi lige se, vi tager lige sådan det der på 1000, så kan vi se, om vi får dobbelt op, når vi collecter den. Ja, vi gør så, man. Så det er, når vi collecter... Vent, floor basement? Floor 2. Eller, hvad kalder man det? Første etage, det er det, man kalder det. Sådan kan det her, det her, det her. Jeg har selvfølgelig ikke råd til det der. Jeg har selvfølgelig ikke råd til det der. Så jeg vil super, super gerne ud og dræbe nogen på den her server her. Jeg kan se, at der er en, der har 28.000, ved jeg ikke meget længere. Vi går ud og dræber dem, ikke også? De får en hel session, så har vi fået en gylden minigun. Så hvis nu bare lige... Der er ingen, der ser... Men hvad koster den her? 250. Hvad? Så vil jeg hellere en gyld. Her, petsene! Premium Dragon. Prøv at den her, når vi ligesom har premium. Vi har fået en premium drag. Premium dragon. Hvis vi nu unequipper, ikke også? Ej, det kunne være cool. Du har allerede den her. Kan vide, man kan sælge den.
Men de her sådan drager, eller pizza, eller de der, de giver multipliers. Så hvis nu 9.000... 200 Robux kommer jeg ikke til at bruge. Okay, så kan jeg godt undvære det. Jeg har ikke behov for det. Du tilbold lige derhen, var. Okay, så lad os prøve at gå herind. Nå, så grunden til, at man ikke kan sige det, det er fordi, når man... Hallo? Jeg tør ikke gå derind. Jeg tør ikke gå derind. Så vi skal ligesom ind, hvor der... Hallo? Er der nogen hjemme? Er der nogen, der skal skydes? Det tror jeg nok, der er. Hallo? Det er godt at se dig. Hallo? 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 Ej, kan jeg give den til andre? Jeg kan ikke give den til andre. Okay, det er nok. Det er nok. Nu har jeg drillet personen to gange. Jeg tænker, det er nok nu. Jeg tænker, at personen bare tænker, hvad nu vær med det, du har tårnet? Det kan vi bare bekendt med en. Og så lad os lige se. Nobody's Tycoon betyder... Har vi lige fået en til Rage Quit? Nej, hvad? Der er kun tre inde på serveren, man. Hallo? Så jeg ved ikke rigtigt om... Folk, de sådan... Har de skrevet noget? Der er ikke nogen, der har skrevet i chatten. Det eneste, der står i chatten, det er like the game for more updates. Like the game if you enjoy it. Og så yes. Hænderne op, prinsesse. Og... Hallo, hænderne op. Hænderne op. Kom så, dans. Dans. Dans for mig, kom. Dans. Jeg har det alt for sjovt. Hallo, danser. Kan vi ramme hende derinde? Ja, det kunne vi godt. Yes, vi smutter lige igen. Tullo. Det var noget, skyld. Det var ikke 100% meningen, at jeg ligesom skulle... Secret Police. Kan vide, om man får en taser. Kan vide, om man får en taser. Skal vi prøve? Okay, så nu er det jo mig, der ligesom eksperimenterer, ikke også? Så I ikke behøver så gøre det. Skal vi se, om vi får en taser, når det er, at vi bliver Secret Police? 200 Robux. Det er bare 200 Robux. Kom nu. Ja. Er det en taser, jeg har fået? Yes, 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 yes. Her er Løjse. Her er lige Løjseås. Jeg kommer lige herover, fordi at nu skal du lige holde en gang. Hvad? Hvorfor kan jeg ikke tase ind med hende? Hallo? Taseren, den virker jo ikke. Det er lidt en skraldtaser. Hvorfor virker taseren ikke? Det er jo en skraldtaser. Ej, den er forfærdelig jo. Den virker jo slet ikke. Jeg kan lave bare hoppe rundt. Hvorfor virker taseren ikke? Jeg har lige brugt 200 Robux på en taser, der ikke virker. Hallo, stå lige stille. Den virker ikke. Det er jo det stedet skrald jo. Det er jo det stedet skrald taser. Der er kommet en ny person ind. Skal vi få dem til at rage quit? Er jeg så ond, at jeg får dem til at rage quit? Nej, vel, du kunne aldrig finde på. Eller måske er jeg ikke også. Det kan godt være, at jeg er lidt tandlund, ikke også? Bare en lille tand. Nej, personen gik ud. Eller var det en anden? Nej, personen gik faktisk ud. Ups. Ups. Okay, så jeg ved ikke. Skal vi gøre en ny server? Fordi man kan jo være op til hvad? 1, 2, 3, 4. Nej, vent. Så har vi ikke vores minigun mere. Den er session wise. Ej. Vent, vi burde have masser af penge, har vi ikke? Vi har 82.000 nu, hvad? Jeg har bare gået rundt og lavet rundt med så har vi 82.000. Jeg siger ikke nej. Jeg siger mange tak. Okay, så hvad er det, vi kører her? Second floor, det kører vi kører basement. Det var så de penge. Vi har ikke flere penge nu. Er du seriøs? You have completed the tycoon. Would you like to rebirth? Jeg kan da i hvert fald love dig for, at jeg ikke har completed noget som helst. Ja, jeg vil gerne rebirth. Jeg tror, den er bugged. Jeg tror, den er en lille smule bugged. Fordi der står... Du er jo complete tycoon. Tycoon vil gerne rebirth. Ja, den er helt upbugged. Vi burde ikke engang have fået den pop-up der. Hvis nu gør sådan her. Ja, den er helt upbugged. Total bugged, man. Og så hvis vi nu køber basement først, tænker jeg også. ATM. Jeg siger ikke nej. Drag, gider du godt lade være med at kigge sådan på mig?
Vent, det kan være, man kan tage sin tid. Ved du bliver testforsøg nummer 1. Puh. Hallo? Hvor er personen henne med en? Altså, men nu tager den der også. Jeg har et problem. Min cursor, den er bugt. Nå, ja, okay. Kan vi lige taste dig, ikke også? Nej, det kan man ikke. Hvad er det for en takoon, man? Face morph. Shuriken. Se her. Throwing knife, den bliver sjov. Lad os prøve med shuriken og throwing knives. De bliver ekstremt sjove at prøve at bare kaste på folk. Skal vi tage shuriken? Vi tager throwing knife, ikke også? Ja, så klar. Bobo's knife. Hvorfor lyder det, som om det er en eller anden Star Wars blaster? Hvad? Og så shuriken i stedet for. Jeg håber... Nå, okay, jeg skulle lige til at sige, den er væk. Hvorfor lyder det som en blaster? Hallo? Hallo, I to. Hvad så, man? Kan jeg lige sådan nakke jer, ikke også? Jeg har en kniv, jeg er ikke bange for bunden. Nå, okay. YOLO! Jeg kunne ikke lade være, okay. Nogle gange, så får jeg lige sådan et udbrud. Og så kan jeg ikke lade være med sådan bare skyde alle. Det lyder faktisk sygt, sådan. Hey, hvor du syg, mand. Øj. Så lad os se her. Hvad kan vi ellers købe? Så kan vi købe en susmorf. Jeg bliver nødt til at se, hvad en susmorf er. Nej, det var løgn. Ja, vi tager lige morf og så ind til sådan en her. Det her, det er Among Us. Det er Among Us, mand. Ej, hvor er det godt. Jeg ved ikke, hvad der når personen er herovre. Da. Skal du dø i den her, hva'? Skal du dø i den? Ej, det må... Jeg er verdens største, dårligste teamplayer. Er vi ikke enige? Fordi Takoon siger også, når der er alle ikke har våben, så er det sådan lidt... Så er man jo en ordentlig teamplayer, ikke også? Reaper Shop. Der er en, der Reaper med, altså en gang. Der er en, der havde Gravity Coil, nemlig. Okay, så jeg tænker, vi går ned i kælderen igen, fordi jeg er ikke færdig med at luske rundt hernede. Køb lockers. Det bliver dyrt. Hvorfor er det, jeg bliver ved med at købe nogle lockers? Vi ved jo alle sammen godt, at vi ikke skal bruge det til en dyt, jo. Prøv at se. Det er jo bare spildplads. Lockers. Men det er jo rigtigt, det er jo. Og der er mange inde nu, mand. Og Rayman inde. Ved du, Rayman, kom her. Kom her, jeg bliver nødt til at mobbe dig. Eller, man må ikke mobbe velkudder og kuninder. Vi går over og driller Rayman lidt, fordi han kan godt holde til det. Okay, man skal aldrig mobbe andre. I skal simpelthen stoppe, hvis nogen af jer gør det. Det er ikke sjovt at være... Nej, jeg kan ikke. Det er ikke sjovt at være udsat for, ikke også? Prøv lige at se den der. Så vender jeg bare om, og så ser jeg det ansigt der, man. Okay, så Rayman, hvor er du hen? Du er færdig, der er fast nok. De her, det er Mertus. Det her, det er Nobodies. Kom nu, Rayman, hvor er du hen? Hvor er du hen? Ja, det der, det er Rayman. Det. Hallo? Jeg kan ikke. Undskyld. Kan jeg droppe nogle våben til dig? Det kan jeg ikke. Jeg kan droppe taseren. Ved hvad? Her, taser. Værsgo. Der er en taser. Værsgo. Den er useless. Den er decideret useless, man. Kom, du skal med over være suspekt. Kom herover. Kom den vej. Kom med over ind. Attention, one of your prisoners has gone angry. Lock them up before they attack you. Okay, så vi er nødt til at låse dem, før de bliver sure. Så er der en bum. Kom den vej. Kom Rayman, kom nu herned. Kom, der er noget, jeg skal vise dig. Kom nu, man. Dernede, det herover. Værsgo. nej. Kan jeg lige slå? Kan jeg få den her? Jeg må meget gerne have. Kan jeg slå dig? Kom her. Kan jeg slå dig? Jeg kan godt slå dig med den, mand. Kom nu her, mand. Bunkede jeg lige ham ind? Nej, det var løgn. Døde han? Hvor er han henne? Rayman, hvor er du henne? Au. Nej, det er løgn. Hvorfor kan man gøre det der? Nej. Okay, så lad os prøve at gå ned. Er der mere? Facemark.
Yes. Jeg kan super godt lide mit sådan Roblox face, så jeg har ikke rigtig lyst til at købe nogle af dem der. Eller købe nogle af dem, have nogle af dem der på. Og lad os prøve at gå ovenpå. Det kunne være et eller andet, vi ikke har købt. Jeg ved, der ikke er noget, ikke? Eller jeg ved, der er noget, vi ikke har købt. Så køb vi den der. Og videogames! Åh, ja, man. Som 100% gamer, ikke også, Gudu Kunina, så skal vi selvfølgelig have et værelse, hvor vores prisoners, de skal have videogames. Og jeg tænker forresten, når det er så sagt, så lad os få vores prisoners ud. Det er ikke sjovt, når de altid skal være derinde, jo. Kom ud med jer. Nu håber jeg en lille smule, at de opfører sig ordentligt, fordi vi har købt alle mulige fede, årsomme ting til dem. Tag lige at købe det her, eller tager den her. Så ved ikke, hvorfor, vel? Men der står nogle lockers ud i det, ved hvad, vi laver et helt videogame area. Ej, reroll. Prøv lige at se vores videogame area. Ting. Det kommer til at være så fedt, man. Så har vi tre rum lige ved siden af hinanden. Jeg har ikke penge nok. Jeg har ikke penge nok. Hallo, hvor kan jeg få penge? Der er penge hernede. Der er lige sådan 15.000 eller sådan noget. Så vi har 20.000 nu. Jeg tror faktisk ikke, det er nok til at købe alt. Er det? Jo, det er det ikke? Jo. Nej. Vi mangler 2.400 eller sådan noget. Ej, det er jo ikke, man. Og lad os prøve at gå og købe den nu, fordi vi kan købe alt sammen. Bum. Så nu har vi tre rum, hvor der var en kæmpe fladskærm på. Der er ikke meget gaming-areal over det her. Men mindre man spiller på konsol, så er det selvfølgelig noget gaming-areal. Men jeg spiller ikke på konsol. Så gudokudinder, jeg besluttede mig for, at vi skal nuke serveren, okay? 200 Robux for en nuke server. Det er så dumt. Jeg skal lade være med at prøve alle de Robux her. Donskold har launched en nuke. Vi skal hente Rayman. Rayman, hjælp mig. Hjælp mig. Hjælp mig. Hallo, jeg står herude. Hjælp mig, man. Nej. Er vi okay? Vi nukede bare alle, man. Var der nogen, der skrev noget? Rayman skrev... men det er dumt. Så tænker jeg... kan vi vide, om der er en tredje etage? Eller er det kun to etager? Fordi det er vist noget med, at vi så taget bagefter, gør vi ikke? Hvad skal vi købe? Endnu et bedroom, hvorfor ikke? Der er sikkert nogle rummene, der er billigere end andre, og bedroom, det er i hvert fald en af de dyre. Det er i hvert fald en af de dyre. Bum, bum, sådan. Nej, den er ikke engang færdig. Hvad? Og så bedroom, det er nok den dyreste af alle rum, man kan få. Jeg ved ikke, hvorfor den skal være så dyr, men den er vanvittigt. 31.000 for næste rum. Og seriøst, det er jo vanvittigt. Og så tænker jeg, skal vi gå over og dræbe nogen med en minigun? Nej, jeg har også lovet, at vi skulle købe helikopteren, har jeg ikke? Det bliver verdens dyreste episode jo, fordi jeg har købt for rigtig mange Robux. Skal vi købe helikopteren? Tror vi, der er noget fedt i helikopteren? Tror ikke bare, det er sådan, man kan flyve i? Jeg tror ikke, vi skal købe helikopteren, fordi nu har vi købt VIP eller Secret Police, som gjorde ingenting. Og så har vi købt... dobbelt money, og så har vi købt den der over, og nuke og alt muligt. Noget af det har jeg selvfølgelig købt, så I ikke behøver at gøre det. Og så lad os se her, køb et rum, det har vi ikke råd til. Vi har ikke råd. Sådan der, nu har vi råd, nu har vi 73.000. Hvad skal vi have? Det her, det var vist en billig afdeling, var det ikke? Jo, der var fire ting. Prøv lige at se, hvor billig den er. Den her ting, den er jo mærkelig på det område, fordi... man kan jo bare købe de der rum, de billige rum. Men vand, jeg har egentlig ikke set, om bedroom det sådan giver mere indkom. Fordi det kunne faktisk godt være, at den gjorde det. Og så ved jeg, så er der en bum. Attention! One of your prisoners er blevet sur og mokken. Og så, hvem er I, der er blevet sur? Er det dig? Hvem er I, der skal skydes? Ja, fortæl mig det. Og nu står der den her sådan tycoon-button. Det er med noget. Du har completed tycoonen. Vil du gerne have 1,1 money multiplier? Det ved jeg ikke, om vi skal prøve. Ja. Kan jeg få minigunnen? Det er faktisk bare det, jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have minigunnen. Så er jeg sådan set ligeglad med alt muligt andet. Og så køb den der. Tag den her, ved jeg. Rayman, hvor er du henne? Kom her, Rayman. Kom ud med dig, Rayman. Du kan ikke blive derinde for evigt, man. Kom ud med dig, man. Kom ud. Kom derud. Kom derud. Det var sådan, han kom ud af døren og tænkte, hvad ved du, kære nabo? Kom ud med dig. Du godt.
Kom ud med dig. Du skal ikke være derinde, ikke også? Kom med. Kom med. Ud med dig, mand. Ud med dig. Åh, det larmer, mand. Kom nu. Ud med dig. Ud med. Kom ud. Hvad er den skåret? Det gjorde den. Hvad er det? Kom her. Kom her. Ud. Dø. Og så kunne du gå ind og tænke lidt, at jeg var så på dagens episode her, ikke også? Hvis I vil lide dagens episode, det er sådan Prison Life Tycoon, hvor vi ligesom tjekker ud, hvad Tycoon den havde byde på og så videre. Så med mig gerne spille videoen, den like også. Ud af det, så husk at abonnere på kanalen for fremtiden. Og så vil jeg sige, mit navn er Dødskold. Det har været en stor fornøjelse. Bad. Og så ses vi næste gang. Bye.